Nå, Hansen, der sker ikke meget her i hvert fald. Men det kunne være, du lige skulle prøve en sidste. Ja, så sætter jeg lige i bombardet. Og så lige med den der. Ja. Kan du huske, hvad der skete sidst, da du søsatte den? Det kan jeg godt huske. Ja. Det rykker.